Hej alle sammen, velkommen til den her video, at vi spiller The Dropper i Minecraft. Og det minder lidt om det spil, som jeg spillede med Sofia, The Dropper i Roblox. Men der er fra level 1, 2, 3, 4, 5 her, og 6, 7, 8, 9, 10. Og så er der en finale hernede. Og Malle, hvad sker der? Er du hoppet ind i level 1? Malle er allerede hoppet ind i level 1. Der kommer Malle. Ja, tillykke Malle. Det skal godt, Malle. Skulderklap til dig. Hej. Ja. Jeg mister ikke engang noget. Hvorfor røg jeg ud af verden? Det ved jeg da virkelig ikke. Du kan ikke engang komme op af vand. Hvad snakker du om? Du kan ikke engang komme ned. Du kan ikke engang ramme baljen der. Er der noget hernede, vi ikke kan se? Ja, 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 ja. Der er en trampolin. Juhu! Ja, det var bare det. Prøv at se. Kan du se bassinet dernede? Tak skal du have. Tak for det. Der skal du male mig igen. Det var ikke pænt. Så var det din tur, hva'? Hvor er der vand? Ja, det kan du da se. Hvorfor blev jeg teleporteret? Sådan der. Hvorfor døde jeg? Jeg hoppede der lige ned i vandbytten. Der var ikke nogen. Der døde du, hva'? Nej. Ej. Der er en vandpyt lige her. Ej, altså jeg synes, jeg rammer den. Er det fordi, det er en falsk vandpyt, det der, eller hvad? Jeg tror, den er falsk, den der, du. Nej, det er dig, der ikke kender. Nej, nej, det er den her, nej, ude. Det er den her, der er den rigtige. Ja, Malle! Vidste du ikke det? Vidste jeg ikke det? Altså, den hvor? Der var jo ikke rigtig, hvis det var den, du var ja, det. Se. Nej, det var da den. Og så den er rigtig, og den er forkert. Ah, det var noget stød. Du ikke, den, far? Nej, det ved du åbenbart heller ikke, var Malle? Jo, jeg kunne godt se den, men jeg kan ikke have ved det. Nej, du kan ikke ramme den, da. Der kommer Malle. Ja, tillykke, Malle. Det var level 1, så skal vi ud herover. Sådan der, tilbage, bum, og så er det level 2. Så. Hej hej. Jeg mister ikke engang noget. Jeg mister ikke engang alt mit liv. Nej. Ej. Hvorfor røg jeg ud af verden? Det ved jeg da virkelig ikke. Jeg har hoppet ned i en vandpyt, og så røg jeg ud af verden. Nå, har du klaret den så? Nej. Malle, er det der med? Tror du det? Ja, det ligner den rigtigt. Nej, det er noget, jeg må tilbage. Det ligner den rigtigt der. Nej, det er det ikke. Ah. Eller hvad? Jo, det var det. Men hvordan kommer jeg op? Hvad sker der? Jeg er blevet fanget. Nej, jeg drukner nu. Kan jeg svømme op her, Malle? Ja. Hvordan? Nå, sådan der. Okay, jeg er lidt noob til Minecraft. Så ja, det kan man godt se. Jeg var lige ved at drukne. Det er godt, du ændrer mig det. Ja. Der kommer Malle. Det er fordi den der. Malle. Du kan ikke hoppe ned i vandfaldet. Nå, hvor kan man ikke? Det ved jeg ikke. Det kan man ikke. Nå, jeg er allerede teleporteret. Nå, så vi kan ikke engang se, om Malle hun klarer den. Nå, vi venter lige på, at Malle hun kommer igennem her, ikke? Og så er det level 3 næste gang. Du klarer den? Yay, sådan. Jeg klarer den. Det skal godt, Malle. Skulderklap til dig. Nå, vi skal ind her. Så er det level 3. Jeg skal jeg lige hjælpe dig? hvad er vand her? Nej, hvorfor er jeg inde i den her nu, far? Nej, man kan hoppe lidt ned, faktisk, uden at tage skade. Hvad kan jeg her? Ja, hvad laver du, mand? Hej. Nej. Jo, jeg klarer den, Malle. Klarer du den også? Yes, yes. Så er level 3 klar. Jeg er i vandet. Er du i vandet? Det er også. Prøv lige at kigge, jeg kommer ned af et eller andet vandfald nu. Ej, hvor er du henne? Er det her, hvor Malle kommer? Jeg kan ikke se dig. Jeg kan her. Seriøst ikke se dig. Jeg er bare bagved. Hej. Nå, Malle, ikke slå mig ihjel. Hvor, hvor er, kommer, find lige den der checkpoint-knap. Ja. Ja, det. Ej, du siger ikke, vi skal dykke ned et eller andet sted, vel? Jo. Hvordan kommer vi ud herfra? Jo, er den herinde? Nej. Ja. Hvor? Hvor er checkpointet henne? Du siger ikke, at vi ikke skulle have været hele vejen herned, vel? Nå, nu blev jeg teleporteret. Hvor henne? Ved den der. Altså, du gik ind her? Ja. Nej, hvor smart. Du har ret. Tak, Malle. Tak nu. Nå, vi skal ind her. Så. Jeg er inde i Malles hoved. Nå, hvad? Hop. Hop. Ej. Jeg tror, du skal lande direkte ned på. Hvorfor røg jeg tilbage i den her? Jeg ved ikke, hvorfor jeg røg ud af level 4 der. Ved du hvad? Du kan se checkpointet herovre. Kan du se det? Tak. Tak, det hjalp. Det var en rigtig god. Malle. Kan du se checkpointet? Ja. Det er herovre. Skal man bare få ned på checkpointet? Ja, det tror jeg.
Ej, jeg kan ikke ramme tjek på hende. Hvad sker der, hvor det er sådan? Kan jo ikke gøre det frem, det er jo ikke den, man gør. Nej, det ser du ikke. Nej, det ser jeg ikke. Men far, jeg ved det. Okay, jeg går efter Malle. Malle ved det. Nej, gør. Jamen, du kan ikke ramme direkte ned på det. Jo. Hov, du er døde. Ja, du har selvfølgelig ret i, at man er tæt på her. Du kan se, jeg kan jo ikke ramme der. Det er et problem, så vis mig, hvordan man gør. Okay. Jo, du er døde. Man kan ikke regenerere her, og så hoppe ned, tror du? Nej, jeg kan regenerere. Så er man nu. Ej, så er man bare, så er man klog. Se, nu er jeg... Ej, stop nu for fanden. Hopper du ned på mig, eller slår du mig? Jeg ved det ikke. Ej, det kunne også være lige meget at stå og vente. Nå, ej, nu begynder det at blive svært, ikke? Nu begynder det at blive svært. Hold lige op for filen der, Malle. Hvad tror du, der går galt? Hvad går der galt? Er det fordi, vi skal lande ned det her? Nej, det skal man ikke. Er der noget hernede, vi ikke kan se? Nej. Det der. Ja! Ja, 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 ja! Sådan der. Der er en trampolin. Juhu! Ja, det var bare det. Kom ned. Malle, du splatter ud. Det er bare et gulvtæppe. Ja, ja, man hopper der som trampolin, ikke? Nå, okay. Det synes jeg. Skal nej, jeg vandt sgu da på det. Ja, det gjorde du, Malle. Det gjorde jeg. Men jeg venter på dig. Wow, det er flot. Powerstriber. Nå, jeg er gået. Jeg ved det ikke. Så er det level 5. Woohoo! Ej, se nu her, Malle. Okay, det er hernede, det foregår. Ja! Jeg klarede den. Jeg døde. Hvorfor døde jeg? Jeg faldt ud af verden. Det er fordi, der er sådan en cheating. At der er en, der er snøde. Hold op med at slå mig. Ej, nu døde jeg igen. Du skal tage den der langs væk. Det var da også den, jeg tog. Nej. Jo. Nu tog jeg mig ikke lige. Værsgo, du. Sådan klarer man den. Kom nu op. Nu, Ben, du kan ikke engang komme op af vandet. Hvad snakker du om? Du kan ikke engang komme ned. Du kan ikke engang ramme baljen der. Kom nu, Malle. Ja. Hvor er du henne? Det er fordi, jeg bruger alt min tid. Det er fordi, du distraherer. Kom nu, Malle. Du distraherer mig hele tiden. Det er sgu da derfor. Hvad synes I? Synes I ikke, Malle er nu? Når kommer Malle? Malle. Jamen, den der er jo en cheating, for den der er rigtig. Nej, det der er nej, rigtig. Prøv at kigge ned. Hallo, det kunne jeg ikke. Nu røg jeg ud af verden. Men, hvis du kigger ned, så... Jeg klarede den. Jeg klarede den, ikke? Den der er en cheating. Hvordan døde jeg der? Jeg rørte ikke engang noget. Du gjorde det forkert. Det var bare det, der skete med alle. Du tog den der cheating. Men kan vi holde her, når du er kommet igennem? Og så tager vi level 6-10 næste gang og finalen. Ja. Ja, det tror jeg, vi skal gøre. Vi skal lige male med, og nej! Det kan godt tage sin tid, det vil jeg bare lige sige. Okay, nu hopper jeg bare. Du hopper bare. Ja, held og lykke. Held og lykke, Malle. Mm, nej. Ej, det var så tæt på, Malle. Nå, tak fordi I så med. Der er gået en halv times tid, måske 3 kvarter, og Malle, hun er ikke... Jeg har ikke engang noget. Malle er ikke kommet ud endnu. Der er kun gået 5-3 minutter. Det er sjovt, men, bare. Følg med gang, ja, fordi... jeg gjorde det. Malle, kom igennem. Åh, det er utroligt, at vi aldrig sidder og filmet en 3 kvarter. Nej, vi har ikke. Det er kun 3 minutter. Okay, det var godt, Malle. Nå, tak fordi I så med i hvert fald. Næste gang, så spiller vi level 6-10 og finalen, så følg med næste gang. Tak fordi I så med. Hej hej.